Christina, dit farvevalg er utrolig saftigt. Hvorfor det? Fordi det er forår. nej. Det er jo det billede her for eksempel, det bygger jo på kontrasterne med det kolde grønne og det røde varme røde, og de modsætninger, de fungerer jo faktisk bedst med hinanden. Altså modsat i farvecirklen. Ja, kontrasterne. Ja, kontrasterne, ja. Jeg synes nogle gange, at det næsten, hvis man kunne tage en bid, så kan man mærke det på samme måde, som hvis man bider i en citrusfrugt. Når man kigger på dine farver, de er utrolig spiselige. Tak for det. Ja. Hvad har du med på den her udstilling? Det meste er faktisk fra 2017. Det er nogle få ting, som er lidt ældre, når man skal filme, som er som de 2 år her. Men det er nye ting altså. Ja. Inspireres du af forår og stemninger i naturen, ja. Eller er det bare det, der kommer spontant? Jeg skal sige, det er nærmest farven, som bestemmer, hvad der skal ske. Farven og linjen først og fremmest. Jeg tegner jo meget. Og hvad giver et billede? Det er ikke sådan, at jeg skal starte, nu skal jeg male noget, der hedder sådan og sådan, som for eksempel det der med min nabos plettede hund. Skal vi lige kigge på det? Det kan vi da. Ja. Den kom jeg også selv og naboens hund er altså ikke gul, det er sort og hvid. Så, men det er også det. Jeg arbejder med farven, og det giver sig selv. Farve og linje, det giver sig selv. Ja, det er dig, der er maleren, og det er dig, der bestemmer, om hunden skal være gul. Absolut, ja. Og jeg kan sige så meget som, at jeg kan lide, man skal sige, penselarbejde, groft penselarbejde, store bevægelser, ikke noget at pille, og frem for alt ikke at udbedre noget. Det skal sidde der med det samme i hånden og i pensel, og hvis den ikke gør det, så vende det op og ned og begynde forfra. Ja. Tak skal du have, og tillykke med udstillingen. Tak skal du have selv.